Det her er historien om Colorado Slim, hans håndlanger Smith og hans lakaj Kai. Colorado Slim, det Slim. Vi er Colorado Slim, det Slim. Og nu slutter vi den af, for jeg er Slim. Og jeg er Smith. Og jeg er Kai. Hey, sig dem bare derovre. Se ikke røvlen. Det lyder som en god idé. Lad os gøre det. Og så. Det er Colorado Slim, det Slim. Videre til din whisky. Er det ikke en øl? Øl? Åh nej! Det er Colorado Slim og hans mænd! Vi må hente sheriffen! Så hvor er Colorado Slim og hans mænd? Nu skal jeg overleve. Kom ud, knæk. Jeg er klar af. Vi er her! Det er sgu godt. Godt skud. Der er været skud. Venner! Mig Indiana Udu! Jeg gør det for dig! Og du venter her! Buddy, giv en håndfuld øretæver. Nå, så du vil slås, hva'? Schmidt! Du tager Schmidt! Ja, jeg dræber dig! Det var dig mig, Slim. Så gerne! Sådan! Satan, du ved, han er